Vi skal lige snakke en lille smule omkring forskellige koordinatsystemer, man kan bruge, når man arbejder i tre dimensioner. Og det klassiske, det er det her kartesiske koordinatsystem, hvor vi har en x-akse, en y-akse, og så er det z-aksen her, der mere eller mindre kommer ud af skærmen, sådan som jeg har prøvet at tegne det her. Og det her, det er det, man kalder et højredrejet koordinatsystem. Det vil sige, at hvis man tager en vektor, der peger i retning af x, så bare kalde den for x, krydser den med en vektor, der peger op af y-aksen, så får man noget, der peger i retning af z-aksen. Og det gør, at vores krydsprodukt virker, som vi gerne vil have det. Og kommer til at bytte om på rækkefølgen af x, y og z, sådan at den egenskab heroppe ikke holder. Her tænker jeg på en vektor, der går en ud i retning af x, en ud i retning af y og en ud i retning af z. Så har vi ikke et højredrejet koordinatsystem, og så er der nogle regler, vi skal lave om i blandt andet elektromagnetismen, men også når man arbejder med roterende objekter i fysikken med inertimoment og hvordan det kan påvirke hinanden. Der bruger man også krydsprodukter undervejs. Så det er vores standard koordinatsystem. Så nogle gange så er det rart at kunne beskrive ting lidt mere frit, hvis man skal beskrive, hvordan ting ligger enten på en cirkeloverflade eller på en kugleoverflade, så kan man finde på at bruge nogle andre koordinatsystemer. Jeg har taget fat i noget, der hedder cylinderkoordinater herovre, som egentlig går ud på, at man har tre parametre til at beskrive placeringen i rummet. I det normale koordinatsystem, der havde vi x, y og z. Det har vi nu erstattet med en radius r. Det er den størrelse heroppe, man kan justere på, som går fra 0 og så op til en eller anden afstand, som fortæller, hvor langt vi går væk fra 0,0. Så har vi en vinkel, der fortæller, i hvilken retning skal vi gå, når vi skal beskrive, jamen, hvor er det, vores punkter ligger henne. Den vinkel, vi kalder for theta. Og den sidste værdi, vi har fat i, det er en z-værdi, der siger, hvor langt skal vi gå op ad z-aksen. Så det, man kan sige her med cylinderkoordinaterne, det er, at man har erstattet x og y med de koordinater, vi kender som polære koordinater, altså med til dels en afstand til ryggen for det her punkt nede i x-y-planet, og så en vinkel i forhold til x-aksen. På den måde kan vi beskrive alle de punkter, vi har nede i planet, og så den sidste værdi, den fortæller så, jamen, hvor langt skal vi gå op over det her plan. Godt. Så det var en måde at beskrive de her koordinater på. Nu skal lige se, om jeg kan komme til at skifte til den næste. Den kunne jeg der. Det næste, det er, hvis man arbejder med kugleskaller, så kan man finde på at bruge noget, der hedder sfæriske koordinater, hvor ideen er, at man giver en afstand, der siger, jamen, hvad er afstanden fra 0,0 ud til det punkt, vi har fat i. Den kan vi selvfølgelig ændre, både tættere på og længere væk fra. Jeg vil zoome lidt ind, så vi kan se det lidt bedre her. Sådan. Og så har man to vinkler. Den ene vinkel, theta, ligesom før, angiver, hvilken retning nede i xy-planet vi skal gå i for at komme tættere på punktet. Og den sidste parameter, den der hedder phi, den her op, den siger, hvor tæt er den her vinkel på z-aksen. Hvis phi er 0, så ligger punktet på z-aksen i positiv retning, og hvis phi er pi, så ligger punktet på z-aksen bare i negativ retning. Og alt hvad vi har derimellem, jamen, det er så de forskellige andre punkter, vi har fat i. Og hvis vi prøver at dreje det her rundt, så vil de her punkter, det vil ligge på en del af en kugle med radius på næsten 4. På 4, hvis jeg sætter den herovre. Og på den her måde kan jeg så beskrive, jamen, hvor ligger alle de her punkter på kuglen. Så sfæriske koordinater er den letteste måde at beskrive, jamen, hvor har vi en skal, en kugleskal i tre dimensioner. Cylinderkoordinater, hvis du skal beskrive en cylinder, og de kartesiske koordinater.
hvis vi har behov for noget til at bare specificere x, y og z koordinater. Man kan regne med alle tre ting. Det kommer jeg også til at gøre i efterfølgende kurser. Men I skal bare have et kendskab til, at der findes forskellige koordinatsystemer. Og nogle gange så er det bedre at bruge det ene koordinatsystem frem for det andet.